Jamen, energien skal være der. Altså, der er jo ikke rigtig mulighed for, at der ikke er energi. Men så er det jo det, hvis den samlede mængde af energi er 100%, og barnet med handicap kræver, lad os bare sige 100 eller 99, jamen så er der meget, meget lidt tilbage. Og hvis så er et andet barn, der også kræver. Jeg tænker faktisk, at forældre til handicappede børn, de har måske 200% energi, fordi de skal have det. Og så kan man gange det op med det antal børn, man måske har. Fordi det er jo ikke en mulighed. Man kan sige til sit barn uden handicap, vi tager lige en pause, eller sid lige stille, eller nogen der lige lukket for køkkenet, eller hvad det nu måtte være. Og der har man ikke helt den samme mulighed for det barn, der har et handicap, fordi der er ikke nødvendigvis en kognitiv forståelse af, der er brug for pause, eller der er ikke mulighed for, at vi lige gør det her. Min søn, han altså meget spontan i sine behov, og vi træner selvfølgelig, at han skal udsætte dem, men det er jo også noget, hvis han hele tiden får, altså han kan også blive frustreret, hvis han hele tiden skal udsætte, og ja, så der er det også nogle gange nemmere bare at, så længe man kører, så længe man er i gang. Det er faktisk måske næsten værre, når man ikke er i gang, fordi så, altså, ja, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal forklare, men nogle gange så kører man bare på automatpilot, fordi man skal. Og i sjældne tilfælde, som for eksempel nu er min dreng så på Langelandslejr, det vil sige, at han er væk 4 dage, og det bliver altså en meget stor kontrast, fordi så er der 4 dage, hvor man ikke har det. Og det er faktisk rigtig meget altid at skulle være klar og være på og have energien, og så til lige pludselig en kontrast, hvor man faktisk ikke skal. Så jeg tænker, at energien skal være der hele tiden, når barnet er hjemme. Og også når barnet ikke er hjemme, fordi så er der alt det andet, man skal nå. Så